Og vi går i gang med den unge fighters anden sæson som professionel. Det er i Albany, en forstad til New York, og modstanderen denne gang, Dave Jacko. Og se, hvordan arrogancen lyser ud af Mike Tyson. Han har behandlet de indre dæmoner, der for bare et år siden kunne skræmme ham i den grad, at han kunne gå ude bag arenaen og græde af angst, før han skulle i ringen. Han har fået styr på de dæmoner. Han har formået at etablere sin lærermester Cus D'Amatos ord om frygten. Denne ild, denne brand, der hvis du kan styre den, kan varme dit hus. Mike Tyson ved i dag, at mod, dette at være en helt, er at holde ud 5 minutter længere end den almindelige mand gør det. Mike Tyson ved, at frygt er en del af hvert menneskes mentale bagage. Mike Tyson har lært at administrere den frygt. Og nyd, hvordan han glæder sig til at komme i arbejde. Hele hans kropssprog fortæller det. Noter lige den kolossale forandring, der er sket med dette unge menneske på bare et år. Fra at være frygtsom, nervøs, lidt naiv indelukket, er han her i gang med at etablere sig som en moden professionel fighter. Det er 10. januar 86, og stadig holder Mike gang i sin enorme, vilde rytme, er i kamp hver anden, tredje uge. Konstant får han skærpet sine evner, konstant får han sluppet sin vildskab løs derinde bag de 4 torve. Og han har øjnene rettet mod sværvægtstitlen. Hurtig rap på nævnet, rytmisk svejende, determineret og med lyst til at være generøs, give sit publikum derude, hvad de kommer for at få den eksplosive, dramatiske knockout. Venstre hook, og igen. Dave Jacko, allerede de indledende sekunder. Rap, sort. Og whack. Goddat, kysset. Det kan være Jacko for fristen forlænget. Men det er kun en udsættelse. Mike Tysons næver bombarderer, torterer Jacko, og hør dem derude. De er kommet for at se blod, få blod. De er kommet for at opleve Mike henrette. Og Mike serverer sin ret for dem. Der er stadig folk, der dengang for 15 år siden fulgte Mike Tyson ringside, der med glød i øjnene taler om de unge år, da det hele var kraft, vildskab, hurtige næver, da det hele var drømmen om at blive til noget. Drømmen, der drev Mike Tyson. Det var før Don King, det var før alle de private forviklinger, det var før fængselsstraffe, det var før alting. Det var, da Mike Tyson endnu var ung, vild, fuld af drømme, og whack, en højre til kæben. That's it. Mike Tyson har gjort det igen. Legenden er født. Januar 86, New York City.
14-15 år siden, og endnu en gang, stadig er Mike Tyson levende